Så er det første præmie. Så nu handler det om at koncentrere sig. Vinderen af første præmie ved Nordea Fondens Studiepris 2009 er en gruppe, der ligesom de to foregående har valgt at lægge vægten på klimavenlig energi. Gruppen lægger ud med at gennemføre en analyse af Helsingør Kommune, hvor der ses på stærke og svage sider, områderne, der efterfølgende bliver brugt gennem besvarelse. Herefter så vælger gruppen at se nærmere på vindmøllebranchen og foretage en grundig brancheanalyse, hvor aktørerne holdes op med hinanden. Konklusionen på analysen bliver, at vindmøllefabrikken Vestas skal motiveres til at etablere en afdeling i Helsingør Kommune. Næste led i opgaven bliver så at undersøge relaterende virksomheder inden for den klimavenlige energi, hvor gruppen ender med at vælge virksomheden DONG som tæt samarbejdspartner med Vestas. Vindmøllerne planlægges placeret i Kattegat, og der tænkes ikke kun Helsingør, men også tæt samarbejde med vores naboland Sverige og herunder Helsingborg. Der sker en større analyse af fordele og ulemper ved den samlede løsning med de to virksomheder, placering af møllerne i Kattegat, samarbejde med Helsingborg og kravene til infrastrukturen. Det er netop